De flyver formation for fanden. Men det er to trekanter oven på hinanden. Det kan jeg se i videoen her. Hvad fanden var det? Det ved jeg ikke. Tisser du det? Militærflyver. Der er ingen lyd. Men der er ingen blink eller noget på dem. Der er ingen lyd. Der er ingen lyd. Det er to trekanter, det kunne jeg se. Den var speciel. Du vil sige, der står op, da du. Det er lige godt satas. Det er nok det nærmeste at se en UFO der. Jeg kan overhovedet. Jeg har set en, og det var kun en. Hvor de andre lige skal lige se det. Prøv lige at komme og se, hvis jeg vil se noget meget mærkeligt. Hvis ikke det er for sent. Det der. Hvad er det? Det ved jeg ikke, de kom lige over her. Når de der 3 lys derhen. 4 lys. Hvad er det? Kom de lige herhen over? Ja, ingen lyd eller noget som helst.